sekund. Ej, Philip nede i Shell Helix-chikanen lige præcis. Philip Sandstrøm med nummer 5. Og den, det der, det er... Det er et træls sted. Ja, fordi der er ikke, du kan ikke, du kan godt se ham, men det du kan ikke komme forbi. Det er der, burde give en safety car. Det må nok give et eller andet, for det der kan der ikke flyttes. Dobbelt gul flag selvfølgelig. Han holder simpelthen ekstremt uheldigt. Han har også kørt ind i kameraet, der står ja, der. Ja, der får vi billedet. Doink. Ja. Der kan man faktisk sige, at vi fik det fra første. Der fik vi det fra første, ja. I den grad meget, meget uheldigt sted, og det ser altså lidt mere voldsomt ud.